Sådan ja. Tak fordi jeg må besøge dig. Velbekomme. Tak. Du var jo hos mig i sportsværkstedet. Kan du huske, hvornår det var? 6. oktober for 2 år siden. 21. Ja. På 21. På min egen fødselsdag. På din fødselsdag? Var det en god fødselsdagsgave, her? Det var en fantastisk. Det var den bedste fødselsdagsgave, jeg har givet mig selv. Glæder mig at høre. Hvordan havde du det, inden du kom til mig? Jeg havde ondt. Jeg havde ondt i hofte. Jeg havde ondt i ryggen. Jeg kunne ikke trække vejret. Jeg har ikke kunnet løbe i 1,5 år. Og så havde jeg noget til bare ondt. Evig og konstant. Tog smertestillende. Evig og konstant. Været ved fys, der kunne fortælle, at han kunne holde det nede, men han kunne ikke fjerne det. Så det skulle jeg bare lade leve med. Det lyder godt nok trist, Det var godt nok også deprimerende. Ja. Hvordan oplevede du mig, da du ankom under behandlingen? Jamen, du er jo Mikkel. Og hvis man har været ved dig, så ved man, hvad det betyder. Stille og roligt, smilende, imødekommende, forklarer rigtig meget, hvad du gør. Og en ting, jeg lader meget mærke til, det var, at du sagde meget undskyld, hver gang det gjorde ondt. Og det studsede jeg lidt over, hvor jeg tænkte, det er sådan nok din måde at så sige, jeg beklager, at det gør lidt ondt, men der er en mening med, at det gør ondt. Sandt. Og min mor var jo med, om ikke andet så for at køre mig. Og hun valgte jo så også at få en behandling ved dig lige over bagefter. Okay. Fordi hun kiggede på, hvad du gjorde ved mig, og tænkte, måske det kunne være, at du kunne gøre noget for hende også. Hun kunne se på dig, at du havde været. Ja. Hvad mærkede du? Hvad skete der under behandlingen? Hvordan havde du det bagefter i forhold til før? Jeg havde ikke ondt. Sådan bare alting? Ja. Alle de ting, du nævnte? Alle mine ting. Jeg havde ikke ondt i min hofte, jeg havde ikke ondt i min ryg. Du bad mig til sidst om at løbe en tur op ad gågaden, hvilket jeg ikke har kunne gøre i 1,5 år. Så du spurgte, om der var en forskel, så ja, jeg kan løbe. Jeg kunne trække vejret. Du trykkede på de rigtige ting. Så jeg havde ikke ondt, da jeg gik. Det lyder som mig. Ja. Ud med dig! Ud! Afsted! Kan du lige prøve at løbe? Ja. Jamen, jeg løber. Er der forskel? Ja, jeg kan løbe. 4 år i Føtex. Ja, det gjorde jeg bagefter. Købte nye sko. Nå, det er godt. For de sko, jeg havde på, de var ikke gode nok. Så du var klar til at løbe, ja. Det er godt. Du var jo kun 1 gang, og så kom du tilbage dagen efter, kan jeg se. Og siden da har jeg ikke set dig overhovedet. Nej. Det var først fordi, du poppede op på min Facebook igen og kommenterede og sagde, at det er rigtig godt, det han laver. Så var jeg lige nu slået op. Ja. Gud, det er sgu lang tid siden, hun har været der. Og så svarede du så på de mails, jeg sendte ud til alle mennesker, ikke også? Ja. Om hvis man havde en oplevelse, man så kunne fortælle det. Men det er jo fordi, du har givet mig redskaberne til, hvordan jeg skal vedligeholde det selv. Og så længe jeg gør det, så har jeg ikke ondt. Og lige så snart det begynder at gøre ondt, så ved jeg, hvad det gør. Og hvis jeg ikke gør det, og jeg får rigtig, rigtig ondt, så kan jeg jo bare tænke på dig og tænke. Ham det røver, ham skal jeg ikke. Jeg ved udmærket godt, hvad Mikkel vil sige. Hvis jeg ringer ned til Mikkel, så siger Mikkel, prøv at høre, jeg har ondt. Så kigger du på mig og siger, har du gjort det, jeg bad dig om? Nej. Okay, fint, så starter vi med det. Ja, jeg er glad for, at du siger det. Så tænker jeg ikke, at der er nogen grund til at ringe til dig, for jeg ved godt, hvad jeg skal gøre. Du har vist mig, hvordan jeg skal vedligeholde det. Ja, godt med. Lige de her dage, der er jeg lidt ked af det, fordi jeg har haft nogen, som havde meget, meget ondt. Der var en dame, som havde sådan en diskusprolaps, og jeg kunne fjerne det, mens hun var ved mig på ganske kort tid. Ligesom jeg har gjort ved nogle af de andre, jeg har lavet film med allerede. Ja. Og så var hun ikke så god til at skrive tilbage, og når de ikke gør det, så er det et dårligt tegn. Ja. Så spurgte jeg, hvordan går det med dig og søn nu lige for at give besked. Så sagde hun, nej, men det går ikke så godt, og ja, jeg er ikke sikker, jeg tør ikke, og så gør det bare en forkert vej. Så det gør mig rigtig ked af det. Ja. Men så er det jo billigt jo. Ja, sådan, det og så virker det. Så skulle det blive bedst af det hele. Tak. Det Så jeg havde jo ikke ondt. Resten af dagen havde jeg jo ikke ondt, så kunne jeg nyde min fødselsdag. Det glæder mig. Nu er det ikke alle, jeg kan hjælpe, men nej. Det er en god historie. Jeg plejer jo at sige, at jo dårligere en kiropraktor eller fysioterapeut er til at hjælpe sine klienter, jo flere penge tjener han. Ja. Mens jeg tjener jo kun penge på klienterne én gang. Ja. Og når folk ikke har det bedre ud der, så tager jeg ikke penge på dem. Nej. Og de sagde jo til mig, at de kunne holde det nede, mine smerter, men de kunne ikke fjerne det. Men det gjorde du på 20 minutter.
Og når det så kommer igen, så kan jeg tage det i opløbet. Jeg har faktisk ikke været ved fys i 2 år, hvor der ikke har været brug for det, fordi jeg ved godt, hvad jeg skal. Så du sparede kommunen for en masse penge. Det var ikke mig, der betalte, så det var kommunen. Ja. Men jeg har nogle kollegaer, der fortæller, når de har ondt der, så siger de, prøv at høre her. Jeg skal køre over til Mikkel. Ja, hvad siger de så? Min sidste kollega, jeg har fat i hende flere gange her, hun kiggede på mig, og den vælger jeg at overhøre. Hvorfor? Ej, men det er ikke sikkert. Prøv nu bare at køre over. Ja, sådan er det jo i livet. Livet er ikke sikkert. Kør over til Mikkel. Han ved, hvad han laver. Nogle gange. Og om ikke andet, så kan vi altid nyde synet af de forskellige farver strømper. Ja, i den der har jeg dem her på. Ja. Det her filmet her, hvor jeg bruger det i min markedsføring. Ja, du har forskellige farver strømper på. Ja, det vil jeg filme. Så gengæld så får du et gavekort. Ja. Til en behandling. Så. Tak. Velbekomme. Det var det. Ja. Så er færdig. Det er farligt. Nu kører jeg igen. Ja, det var kedeligt. Nej, jeg har et næste møde. Jeg har lige været over at besøge min familie. De bor lige herovre. Hvor? De bor over på Bøgeløkken nummer. På Torø, eller? Ja. Hvor de har boet de sidste 4 milliarder år. Åh. Det var rigtig rart lige at se dem igen. Ja.